Hast du ein gutes Chili Tess mit dem Herrn von Hype zusammen mit NBHO? Und dann geht auch Mario Gang für den Account mit dem, ja. Ja, NBHO. Yes, det er min anden account, der er bandet. Men ja, i dag var, altså vi sad i et team, hvis vi ikke skulle p-list. Jeg kan se, der sidder vi så i et team sammen, så vi lige sådan kommer ind i det samme. Og vi, det der hedder Mini Worlds, tænker vi, at vi har, vi prøvet lige at game før, hvor vi vandt faktisk. Ja. Okay, tag rød team. Rød team, okay, super. Yes, så kommer vi i hvert fald sammen hold i hvert fald. Og så gælder det bare om at få dækket vores ting til. Og så skal vi så skaffe sådan nogle blocks herude, sådan så vi, hvad hedder jeg, kan sådan, hvis block A vores ridder til, eller for eksempel, hvis vi skal, der er nogen, der løber efter, og så skal vi lige kunne blokke dem af, hvis, jeg tror, I ved, hvad jeg mener, når vi lige ser det i hvert fald. Og de her pile, de er sådan rimelig sindssygt, prøv at se, hvis jeg skyder der, så springer de der uld simpelthen, hvilket også er sådan, det synes jeg er meget fedt i hvert fald. Men jeg tænker, at vi, jeg prøver at gå for grøn. Grøn er den, vi tager ud først, okay. Og jeg dør sådan lidt den. Ej, jeg døde simpelthen der. Vi fik simpelthen deres bossen af, okay. Og i måske, hvis I kan høre, Bias mikrofon, det er ikke, ja, det. Jeg bliver nødt til at skrue op for ham, og hvis jeg skruer noget for ham, så kan I bare slet ikke høre ham. Men så vil vi heller ikke høre hans mix, så tænker jeg hellere, høre hans, hvad den hedder. Så tænker jeg det bedre at kunne høre hans mus, og så også stadig også kunne høre ham. Ja. Okay, grøn er simpelthen nede på 49% nu. Okay, vi er low på HP her nu. Okay. Oj, der er en gulden. Nej, shit. Jo, okay. Det der, det er godt. Så er det bare med at løbe. løb. Okay, men vi tænker i hvert fald, vi går i hvert fald for et win i det her. Det kunne være meget nice. Men jeg kan se, at de videoer, jeg lægger op her for tiden, de også begynder at få så sindssygt gode score, hvilket er mega nice. Og jeg døde simpelthen der. Jeg cutter, til vi kommer ind i et nyt game. Så vi er simpelthen i et nyt game i hvert fald, og ja, vi skal egentlig bare skaffe lige på skaffet os noget uld i hvert fald, så vi lige har lidt blod. Så jeg tænker bare, at jeg går lige for 15 i alt. Der kan jeg ikke så meget. Og så tænker jeg, så vi er blå den her gang også, bare lige. Og jeg går i hvert fald bare ind for grøn med det samme. Grøn, tager vi grøn, okay. Åh, den er allerede nede på 80. 70. Det var vist. 60. Gul er en ved os. 50. Jeg tror, jeg får grøn. Kom så. Der er en rød her. Jeg fik grøn nede på 5%, eller 7%. Okay, så kan vi nakke dem. Okay, den der gik de ud. De er ude. Ja, okay. Okay, så er det bare om at få nakke alle dem, der er i grøn i hvert fald, sådan, så de i hvert fald er helt ude af spillet. Jeps. Jeg kan se en her, der prøver at gemme sig, en grøn, der prøver at gemme sig. Og grøn, de er en tilbage. Det var meget nærmest, at de fik deres creeper, så. Der er nogen, der har lavet hul ned her, what the f***. Jo. God, nu må også. Okay, og vi er blå. Jeg plukker lige op her. Jeg er død. Ej, vel? Jo. Okay, nu skal vi passe på, Okay, jeg sad lige i live. Jeg fik dem begge to. Jeg vil tage på døde. Ja, jeg fik to i en 2v1. Okay, skal vi holde sammen? Ja, det skal vi. Okay, der kommer gut bagfra. Jeg tænker lige, at jeg falder ned i hullet. Hvad så det sjovt ud? Okay, lad os se. Og I kan nok se, at vi sidder der, når vi sidder på Hypixel, så sidder jeg i hvert fald i late mode. Så man får bedre hits i det. Sådan der. Okay, godt. Så tager jeg til ham der. Yes, og ja. Der er så ikke død endnu. Det er og ja, det er fordi, der er så vidt, ikke er død nu. Ja. Og hvis I ikke allerede har subscribe til Bias, så vil der selvfølgelig også være et link dernede, I lige kan gå ned og subscribe til ham i hvert fald. Selvfølgelig, det er samme til dig her på min video. Yes, så ja. Han vandrer sgu lidt subs i hvert fald, til hvad han lever. Så ja. Tak for det. Men jeg tænker bare, at jeg korter til, at vi kommer ind i et nyt game i hvert fald. Så I skal se mig flyve rundt her i 1000 år. Så er vi simpelthen ind i et nyt game, og ja. Yes. Vi skaffer i hvert fald lige lidt uld, bare lige så vi har lidt i hvert fald. Til når vi lige skal
blokker folk af eller et eller andet. Og så går vi egentlig bare ind for at se om vi kan få nogle kills. Vi bliver tabt til sørre gamet, og grøn var allerede faldet ud over. Okay, jeg er henne med gul nu. Jeg kommer hen til gul også. Men yes. Hvis I kan lide det, hvis det vi laver herinde på den her, i de her game mode, så skriv gerne, så kan det være vi... Wow. Jeg ved. Oh god. Oh, er vi ikke gul? Eller hvad er vi? Vi er rød. Nå, jeg troede vi var gul. Det gjorde vi også, men vi kom åbenbart på rød, det giver ingen mening. Ja, det... Ja. Bugger-systemet, eller hvad man lige skal sige, ikke? XD. Okay, lad os vide, at den er mega low. Den er 4%. 4%. Den er vildt low. Jeg var så tæt på at komme ind. Nej, på 1%. 1%. Bare få et skud på den. Jeg trolled. Ja, væk med det. Nu er jeg så også sat død. Okay, fair nok. Vi fik den. Og jeg kom til, hvis til at tage noget Archer, kan jeg se. Det var lidt uheldigt. Så er kun et træsvær. Og jeg tænker lige, vi går tilbage til Sorgler, eller hvad det hedder. Vi skal i hvert fald ikke have et træsvær, så vi skal ikke kunne PP i hvert fald, ikke? Ja, okay, hvor er det? Det kunne jo også... 8 HP, den er cool, lige bag dig, dude, lige bag dig. Okay, der er en blå her, ham tænker jeg lige at prøve at gå for. Okay. Og så rammer jeg så med en pil, for jeg tror, han vil gå. Oh shit, grøn efter mig. Ej, jeg døde simpelthen der. Og hvor sweater, er den død? Nej, ikke nu. Okay, godt, den er 1%. Super. Yes. Det ser ud til, at du bare beskytter den. Ja, okay, grøn. Okay, sweater død. Nu skal vi ikke dø, Nej, det ville være meget dumt. Jeg går i hvert fald lige, jeg prøver lige at få ham af den grønne. Og han har Archer, kan jeg se, ellers han er i hvert fald træsvær. Ja. Okay, vi går ikke derind, det ville være meget dumt. Okay, godt. Nice, okay, kom. Der var et hul der. Okay, skal vi prøve at gemme os? Skal vi lige prøve at gemme os? Nej, skal vi ikke gå ind for fire? Alle sweater er uden at tage grøn, og den har 6%. Okay, fair nok. Skal vi gå for... Skal vi gå for den grøn? Ja, okay. Skal vi... Nej, det var bare den nemme ting, der fløj rundt. Ja, okay, fair nok. Hartmann, easy. Kom nu. Jeg fik. Kom så. En mere. Kom så. Der er grøn, Nå, den er død. Jeg fik den. Jeg fik en grøn. Ja, jeg fik også en grøn. Grønne, de er ude. Det kunne også blå. Tre bløse. Okay. Tre røde versus tre blå. Okay, den har vi. Okay, stærkt. De sidder sikkert herinde. De sidder herinde. De er herinde. De er... Jeg er på en. Okay. Godt så, stærkt. De hernede. Ja, der er de. Okay, ja, de gemmer sig herinde, de gemmer sig. Okay, er du med, Bia? Bia, kom herinde. De ryger ud over, han der, han ved det ikke, men han ryger ud og lige der lidt, er klar? Han kravser lige okay, under. Bia, kom her. Nej, Bia, du klarer den. Gør det ikke? Jo. Nu skal jeg bare lige herfra. Få dem. Okay, fik dem? Ja, det gør jeg. Ja. Godt nok, der er en tilbage, og bloksen begynder så småt at falde ned nu. Ja, tak. Er der en tilbage, eller hvad? Ja, der er en tilbage, og hvor... Ja. Jeg ved ikke, var det ham, der faldt ned der? Det var det vist ikke. Han gemmer sig ned i et hul, lad mig sige sådan. Men ja, bloksen, de falder ned, bare vent. Ja. Skal se... Ja. Den her. Ja, bloksen, de falder ned. Han dør snart. Yep. Kan vi se her? Okay, hvor fanden? Det skulle ikke undre mig, hvis han sidder og graver sig ud over alt. Altså. Ej. Pas på, hva'? Ja. Okay, jeg skal op herfra. Det skal du i hvert fald. Ja. Vi cutter lige til, at vi enten vinder, eller vinder i... Er vi. Han er bag ved dig! Til højre! Pyr, han var der! Han var dernede! Han var dernede! Ja! Han var til højre for dig. Oh god. Han faldt ned der! Vi vandt der! Vi vandt! Yeah. Ja tak! Vi vandt det game. Jeg tænker lige, vi tager et enkelt game her, og så slutter vi videoen af. Yeah. Så er vi inde i et nyt game, som man kan se, og det var super fedt, vi lige vandt det der game. Øen, ja, var den var cirka sådan 10-20 gange 20, den... Yeah. Den blev i hvert fald meget lille til sidst, lad os sige det sådan.
Det var den. Jeg flyttede lige op efter, at jeg fik det så ikke på record, men hvis det var, altså, øen den var meget lille, så altså, man kunne stort set ikke gå på den mere efter, hvad den hedder, okay, gul er lige ved siden. Og gul går på vores Witter. Jeg fik ham. Nice. Jeg prøver, jeg går all in for gul. Ja. Og det kan jeg så ikke, da de er to der. Og vi er bare, hvad fanden, hvilken farve er vi? Og jeg fik to gule der. Stærkt. Okay, jeg fik et par hest på deres umiddelbar. Nice. Nok, det var nice. Okay, vi går efter gule, eller hvad? Ja, det gør jeg. Okay. Okay, jeg skal lige have lidt liv. Okay, der er en krone, der går på os. Vi kan nakke. Og jeg fik lige, og jeg har lavet 6 kills. Det går sgu godt. Der er en rød. Den er 5% der er skue. Okay, det er et slag. 4, 3, 2, 2%. Jeg tror den er nede på 1 nu. Du har den. Nice. Okay, jeg fik den, men jeg døde så også. Okay, undskyld, jeg var stille der i hvert fald. yes, det går. Udmærket i hvert fald, vi vandt egentlig før, og så nu rusher vi dem bare, og cool, de begynder allerede at gemme sig. Ja, det ser ud til, at vi faktisk måske kan vinde 2 i streg. Okay, de prøver at komme ind på vores base, det er ikke så godt. Okay, jeg tog der, men jeg fik den ene ud. Jeg nakkede 2 ind på vores base. Super, vores, hvor meget er den tilbage? Den har, det er vores, der fører, super. Og cool, de prøver at gemme sig, det synes jeg ikke, I skal have lov til. Oh god. Okay, vi tager blow. Vi skal ud. Åh, jeg døde der. Okay, det var lidt uheldigt. Okay. Okay, gul, det ser ud til, de er snart ude i hvert fald. Åh, jeg kan få det. Ja. Yes, nice. Der er ikke flere blow. Okay, hvor er den blå HP? Hvor er den blå HP? Okay, blå, okay, ja, den er også væk nu. Hvor er den på 1%? Oh god. Okay, jeg fik lidt hit på ham der. Kan vi komme igennem muren her måske? Der er en blå tilbage. Og en gul tilbage. Okay. Kom der! Okay, vi fik en gul ud over. Nice. Okay, så er det bare, hvor den sidste blå er. Han må nok gemme sig et eller andet sted. Der er en blå der. Der er en blå. Og vi vandt simpelthen 2 gange i træk. 2 gange i streg. Okay, vi vandt 2 gange i streg. Sådan. Var det vigtigt, Dan? Yes, jeg tænker, var det ikke alt for i dag? Det tænker jeg, det var. Yes, skal vi ikke lige cut til, at vi lige står sammen? Jo. Så er vi her igen, og vi vil sige mange gange tak for at se den her video. Husk at smide like, subscribe gerne til kanalen. Og så lige klokken til, hvis vi har notification hver gang, at jeg uploader en video, eller jeg streamer, eller noget af den stil. Og så gå lige ind og subscribe til det, bliver. Han er min grafiker, yes. Han får 2 links dernede i hvert fald. Der er et, hvor der står min grafiker, og så står også, hvem der var med i videoen. Og så, så smid like, hvis du ser mere af det her, og så kan det være, at jeg måske tager nogle fans med i det her, i de her videoer. Det kunne være, at jeg kunne tage nogle andre stars, nogle stars fra mig, eller et eller andet med. Så ja, jeg tænker bare, at vi ses i næste video. Hej.